Jeg hedder Laura, og jeg går på Vandel Efterskole. Og jeg hedder Asbjørn, og går også på Vandel Efterskole. Hverdagen her på Vandel foregår sådan, at vi starter ud om morgenen med at gå morgentur kl. 7. Og så spiser vi morgenmad, og så går dagen ellers bare i gang derfra. Her på Vandel Efterskole har vi en god variation af forskellige fag. Vi har 3 gymnastiktimer om ugen og 3 linjefagstimer om ugen. Vi har 4 lektioner hver dag, og så har vi også nogle valgfag. Det passer vildt godt ind, at man har både nogle sportslige fag, hvor man kan komme ud og bevæge sig, men også nogle faglige fag. 10. klasserne de har fagkurser, og 9. klasserne de har en helt almindelig 9. klasse skolegang. Og det er et virkelig godt sådan afbræk at komme til gymnastik eller til dit linjefag. Her på Vandel der har vi 5 linjefag. Vi har musik, design, teater, håndbold og fodbold. Linjefaget fungerer sådan, at det er noget, du melder dig på, inden du starter. Og så kan du så vælge halvvejs på året, om du gerne vil skifte eller bare gerne køre videre med den linje, du har været på hele tiden. På Vandel Efterskole der har vi gymnastik 3 gange om ugen, hvor 2 af timerne det er opdelt, hvor vi er pige-drenge-gymnastik. Og så har vi en fælles gymnastik om onsdagen. Vi har både noget dans og noget styrke, og noget, hvor man generelt bare kan få lidt gang i kroppen, når det faglige det godt kan blive lidt tungt. Og vi hygger os og får en masse ud af det og får en god motion ud af det også. Her på Vandel der har vi Vandel 10, hvor vi har nogle fagkurser, hvor det er en fagkursperiode. Inden du har gået på skolen, der har du valgt nogle fag, du synes, der interesserer dig, så du sådan selv har bestemt, hvad du gerne vil lære mere om. Derudover har vi også projekter, hvor vi har 3 ugers forløb, og så har lærerne givet os et emne, og så skal vi arbejde med det i 3 uger og op og fremlægge det. Når jeg har fri her på Vandel Efterskole, så laver jeg alt muligt forskelligt. Der er egentlig mulighed for lidt det hele. Man kan være sammen med folk, hvis man gerne vil det, eller man kan sidde og slappe lidt af på værelset. Så kan man sidde over på et værelse og hygge sig og alt muligt hyggelige ting, hvor vi bare har det godt sammen og får skabt et mega godt fællesskab. Man kan enten bo på 2-mandsværelse eller 4-mandsværelse. Og så bor man blandet. Og der er også en opholdsstue i hver hus. Hvis jeg skulle give et godt råd til en kommende elev, så skulle det nok være at bare være åben, når I kommer, og ikke være dømmende for nogen, fordi at alle er lidt nervøse til at starte med. Det går hurtigt, og allerede efter et par uger, så føles det som om man har kendt hinanden i flere år. Og husk at sove, fordi at det er en lang dag, og du er på hele tiden. Det er vigtigt at få sovet. Vi ses på Vandel.